at säga ifrån på et respektfuldt sätt, dra sig ur af situationen respektfuldt. Jeg tror inte på, at en chef ville give dig sparken, om du gjorde så. Så det handler om sætten, man gør det på. Så jeg ville jo langt hellere prate om og hjælpe MeToo-rørelsen med, hur kan vi sige ifrån mere respektfuldt? Hur kan vi hvile i os selv også? Så jeg tænker, i stedet for at have sådan en pity organisation, hvor vi tykker synd om hverandre, og vi tykker synd om os selv, og vi hænger mænd ud. I stedet for sådan, så vil jeg da hellere hjælpe de kvinder med at lære at se ifrån, og lære at tage hand om sig selv. Men du då som har upplevt detta, när han la handen på ryggen och smekte dig neråt,